Kvindens plads i køkkenet? Ja. Det korte svar, det er ja. Det er hende, der skal stå for madlavningen. Det er hende, der skal tage sig af børnene, mens de er små. Sådan var det i hvert fald i min forældres generation. Jeg opvoksede på landet i en stor børneflok, og det var min mor, der tog sig af køkkenet. Min far kunne aldrig tænke sig at blande sig i hendes madlavning derinde. Men til gengæld forventede han, at hun kom ud og hjalp ham ud i marken, især om foråret og efter og høsttid, med at hjælpe med at hakke roer og hjælpe med høsten. Vi er ude af en stor børneflok, og pudsig nok, så har de aller fleste af os fødselsdag, der i november eller hen i vinteren. Det var praktisk. Så kunne min mor nemlig godt, mens hun ventede den næste hjælp i marken. Sådan var rollefordelingen. Og det var den også på Jesu tid. Vi kan læse i Lukas kapitel 8, de første vers, at der var en flok kvinder, der fulgte med Jesus. Og han nævner navnene på en del af dem. Og så står der, og en masse andre. Og så står der, at de sørgede for dem af deres egne midler. Det var kvindens opgave. Og der står ikke ret meget om det i vores evangelie. At der var en gruppe kvinder, der fulgte og sørgede for disciplene, der hvor de kom frem. Hvad siger Jesus om rollefordelingen? Vi har været på sommerhøjskole og havde en kort gudstjeneste hver morgen. Og teksten, vi delte hver eneste dag i hele ugen, det var den, vi skal dele sammen i dag, om Martha og Maria. Lukas kapitel 10, vers 38-42. Lukas 10. Ganske få vers. Lukas 10, 38, hvor der står, mens de var på vandring, kom Jesus en gang ind i en landsby, og en kvinde ved navn Martha tog imod ham. Hun havde en søster, som hed Maria. Hun satte sig ved Herrens fødder og lyttede til hans ord. Men Martha var travlt optaget af at sørge for ham. Hun kom hen og sagde, Herre, er du ligeglad, at min søster lader mig være alene om at sørge for dig? Sig dog til hende, at hun skal hjælpe mig. Men Herren svarede hende, Martha, Martha, du gør dig bekymringer og er urolig om mange ting, men et er fornødent. Maria har valgt den gode del, og den skal ikke tages fra hende. Amen. Lad os lige bede. Tak, Herre Jesus, at du får lov til at tale til os igennem dit ord. Nu beder jeg om, at du må åbne vores hjerter, så vi må tage imod det, som du har at give os. At du må hjælpe os med at kende vores plads. Også den plads, vi har over for dig. Amen. Det er sådan en dejlig beretning. Vi dumper ind i sådan en ganske hverdagssituation, som vi alle sammen kender til. Pludselig kommer der uventede gæster, og vi vil gerne gøre alt for, at de her gæster, der kommer, må føle sig godt tilpas. Så vi prøver at få det hele til at klappe. Og her møder vi to kvinder. Martha, der har travlt med at tilberede mad til de her trætte og sultne disciple. Og så Maria, der sætter sig ned ved Jesu fødder og lytter til hans undervisning. Maria gjorde det, hun ville. Martha gjorde mere, end hun kunne. Maria gør det, hun allerhelst vil. Sætter sig ned ved Jesu fødder. Og Jesus reagerer positivt. Han siger ikke til hende, Maria, kan du lige komme ud og hjælpe din søster der? Nej,
Han beskytter hende. Maria lytter til sit indre. Hun længes efter at høre Jesu ord. Og det, der driver hende indefra, er langt større end de forventninger, der er til hende udefra. Hun gør sig fri af sin kvinderolle med madlavning og borddækning og sætter sig i stedet mellem mændene og lytter til Jesu undervisning. Desværre er der så ingen mænd, der gør sig fri af deres manderolle og går hen og hjælper Martha med alt det praktiske. Vi kan ikke læse noget om, hvordan mændene reagerede på, at Maria bare satte sig der. Men der var garanteret andre end Martha, der så skævt til hende. Skulle hun ikke lige have hjulpet i stedet for bare at sætte sig der? Så der er garanteret været mange blikke fra de her mænd hen mod Maria. Men Jesus, han ser dybere end alle de andre gør. Han ser, hvad der er Marias motiv. Han ser det ikke som dovenskab, at hun sætter sig der ved hans fødder. Heller ikke som ligegyldighed over for Martha, som tager sig alt det praktiske. Heller ikke som en kvinde, der vil gøre sig fri af sin kvinderolle. Han ser kun ét. Den kærlighed, som Maria har, der driver hende. Hun vil lytte til, hvad han har at sige. Hun hungrer efter at høre hans ord. Og så skubber hun alt andet til side for at lytte til Jesus. Har du samtidig gjort det? Der er en masse praktisk, der skulle ordnes. Men pludselig er der noget, der fanger dig. Og du skal høre det, og så er det lige meget med alt det praktiske. Det er dejligt, når vi kommer til at tale tro med mennesker. Og hvor alt andet er ligegyldigt. Vi skal dele troen sammen. Så Maria gør det, hun alle helst vil. Og man fornemmer Jesu glæde over, her er en kvinde, der sætter sig og har et åbent hjerte for at modtage alt det, han har at give. En, der ønsker at lytte til hans ord. Men måske genkender vi os selv bedre som Martha. Hvor vi skal have alt det praktiske til at fungere, når der kommer gæster. Først så prøver Martha at klare det hele selv. Alle de praktiske ting. Få lavet mad. Sørge for, at det hele fungerer. Men man kan mærke hendes misfornøjelighed. Den stiger og stiger. Kan du genkende den der fornemmelse? Her klarer jeg alt det praktiske. Alle de ting, jeg føler, der skal gøres. Og så sidder de bare der. Og ikke letter røven og hjælper mig. Den her fornemmelse af, jeg står med det hele selv. Det var den fornemmelse, Martha havde. Og til sidst, så kunne hun ikke klare det længere. Nu måtte Jesus træde til, og hun skulle nok fortælle Jesus, hvad det var, han skulle gøre. Så skulle han i hvert fald nok få Maria sat på plads. Så hun går direkte hen til Jesus og siger, Herre, er du da ligeglad med, at min søster lader mig alene om alt arbejdet? Sig dog til hende, at hun skal hjælpe. Og Jesus, han svarer, Martha, Martha, du gør dig mange bekymringer og er urolig og mange ting.
Kan vi ikke genkende til det? Er der nogen, der kan sige sig fri fra at bekymre sig? Vi har det tit med at bekymre os om alting. Men hvad står det i Guds ord, vi skal gøre ved bekymringerne? I 1. Peter 5:7, der siger Peter, kast alle jeres bekymringer på ham, på Kristus. For han har omsorg for jer. Læg mærke til, man kan ikke kaste noget, medmindre man giver slip. Man må slippe det. Nu tager vi lige en sidespring. Vi tager lige en praktisk øvelse. Prøv at holde jeres hånd op. Så følg efter, hvad er det, der bekymrer jer? Og så tager I alt det, og lægger det op i hånden. Så følg efter, hvad er det, der bekymrer jer? Og læg det op i hånden. Om fremtiden, om børn, alt muligt. Læg det op i hånden. Og så siger I, nu nævner jeg lige, nu kaster jeg alle mine bekymringer på dig, Jesus. Mens vi så tømmer hånden. Jeg kaster alle mine bekymringer på dig. Og så siger vi, tak Jesus, at du tager alle mine bekymringer. Prøv nu med. Tak Jesus, du tager alle mine bekymringer. Så har vi læst op på ham. Det er den øvelse, vi skal gøre. Kast det på ham. Han har omsorg for os. Han ved, hvad vi trænger til. Og vi kan mærke den her omsorg, Jesus har for Martha, ved at han nævner hendes navn 2 gange. Martha, Martha. Og han tager imod hendes kritik, hendes bekymring. Men han retter det tilbage til hende selv. Martha gjorde jo mere, end det hun magter. Og han siger, du skal ikke, grunden til, at du ikke kan gennemføre dine planer, skal du ikke finde ved Maria. Du skal finde grunden ved dig selv. Du har lagt dine ambitioner derop, hvor du ikke kan magte dem. Det er dig selv, du skal ændre. Og ikke Maria. Du skal ændre dit eget liv. Du har ikke ansvaret for Marias liv. Det er hendes ansvar. Du skal tage vare på dit eget. Lad Maria være. Hun er den, hun er. Og hun har valgt det rette. Så løsningen på Martas problem er ikke hjælp udefra. Løsningen er, at hun skal finde sit eget indre. Lad sig omvende fra hendes store ambitioner. Et er fornødent. At bevare freden og kærligheden i sit indre. Hvis du ikke har fred i det, du gør, så er det måske fordi, du gør for meget. Og vi tænker, stakkels Martha. Hvor tit har vi ikke hørt mange prædikener, hvor det er Maria, der er været i centrum. Men faktisk er det Martha, der er det centrum, der er i centrum. Det er hendes hus. Det er hende, der har budt gæsterne indenfor. Maria er bare hendes søster. Jesus ser hende som en selvstændig person. Han ser Maria. Han ser også Martha. At hun har taget mere på sig, end hun magter. Som til siger man, at vi kan ikke gøre for meget, men det kan vi godt. Vi kan godt gøre for meget, hvis vi ikke har fred i det, vi gør.
selvom det er noget, som vi føler, at Jesus har kaldt os til. Der er mange, der gør ligesom Martha, tager mere på sig, end de egentlig magter. Man forventer, at de altid tropper op. Og det gør de så. De er der altid, hjælper altid, er der hver gang. Men har man ikke fred i det, man gør, så gør man for meget. Samtidig, når vi arbejder, så kan vi med den tjeneste, med de ting, vi har med at gøre, at vi kan føle, at vi bliver bestjålet, vi bliver udnyttet. Vi bliver trådt på. Vi kommer den her hadefulde fornemmelse til de andre. Det kan være situationer på arbejdspladsen, det kan være derhjemme, det kan være i menigheden. Hvorfor er det altid mig? Hvorfor er det ikke også de andre? Og så kommer den der fornemmelse, at de andre burde nok lave noget mere. Hvorfor er det altid mig, der skal klare det hele? Men vi kan jo ikke bare gøre det, vi har lyst til. Naturligvis kan vi ikke det. Men hvis vi engang imellem gør noget, bare af lyst, uden at tænke på alt det andet, der også skal gøres, så kan vi få en fred og en glæde i det. Tag at spille med børn eller børnebørn, selvom der er en masse praktisk, der skal ordnes. Det, man har lyst til, det går som leg. Og jeg er sikker på, at Maria, efter hun har siddet og lyttet til Jesu ord, har fået en glæde, så hun synger over opvasken. Den går som en leg nu, for hun er blevet fyldt med en glæde fra Jesus af. Hvis vi samtidig oplever, at tiden den farer afsted, så er det faktisk os, der farer afsted. Vi må standse op, for ikke at vi bliver tabt i svinget, og lade tiden komme til os øjeblik for øjeblik. Hver morgen møder vi en ny dag, og der er en verden til forskel på at møde tiden, og lad tiden løbe efter os, at vi kan følge med tiden. Lad ikke tiden gå fra dig, lad den komme til dig. Der er ingen forjagethed over Jesus. Min tid er ikke kommet til Jesus, da der var en stor nød i en stor bryllupsfest, fordi der manglede vin. Og hans mor gjorde ham lige opmærksom på, at her har du en. Jeg har et kæmpe problem her. Du må kunne hjælpe her. Og Jesus var bare, min tid er ikke kommet. Han kender tiden. Og han træder ind nøjagtigt der, hvor der er brug for den. På det tidspunkt, der er brug for den. Er du der, hvor du hviler og har fred i det, du gør? Jesus elskede Martha og Maria og deres bror Lazarus. Han elskede ikke Maria mere end Martha. Han havde en stor kærlighed til dem begge. Han så dem lige der, hvor de er. Lige ind i hjertet. Ind i det problem og den nød, de stod i. På samme måde møder Jesus dig og mig i dag. Lige der, hvor vi er. Lige der, hvor vi behøver ham, og må vi finde hvilen og freden i den tjeneste, han har kaldt os til. Amen. Lad os bede. Tak, Jesus, at du møder os netop der, hvor vi er. Du ser ind i hjertet på hver enkelt af os, ser, hvad vi netop trænger til lige nu. Her tiden, det er vores,
evigheden, det er dit. Men tak, at du møder os her ind i tiden. Møder os der, hvor vi længes efter, at din kærlighed, den må blive udgydt. Længes efter at se mennesker komme til tro på dig, sætte sig ned og lytte til dig. Herre, hjælp os til at prioritere tiden, at vi må forvalte den sådan, som du ønsker af hver enkelt af os, så vi må få freden og glæden i at tjene dig. Amen.